Jeg tror, jeg starter videoen igen. Vagterne i hele White Run jagt. Jeg har hjælp. Nej, Heimskrat, du skal ikke droppe ting nu. Alle i hele White Run er ude efter mig. På grund af en bug. Det var sådan, jeg så lige, jeg er i sikkerhed. Jeg er ude af Dragon's Reach, nu ikke også? Så lige bagefter, så kommer Jarl ud. Piss. Kan du have... Hjælp mig, Jorlen. Jeg vil se det. Jeg kan ikke vise dig det nu. Jeg gemmer mig foran blacksmithen med The Skyfall. Han gør mig ikke noget. Han er en ven. Gud. Kommer der ikke herop, vel? Gå din vej. Åh, pis! Jorland, du er ikke særlig pålidelig. Skyld dig. Og så... Nej, jeg skal ud af White Run. Jeg skal tilbage til Riverwood. Hurt. Nå nej, der bugger det. Gør det det? Ja. Hele Riverwood er ude af White Run. Det må være hele verden, der bare er ude efter. Kæft, hvor er det fedt. The Moat has not passed. Den eneste, der ikke er efter, det er commanderen af White Run Guard. Hello. Og du kommer heller ikke ned, og du er en guard? Yeah. Kæft, dig kan jeg godt lide. I love you, man. Okay.